Hey dudes, det er Konkin her, og det her er Just Desserts. Og det ser rimelig sjovt ud. Det er lige udkommet i dag, og jeg har kun lige læst beskrivelsen, og til synligheden er det et sci-fi spil, hvor vi spiller en soldat, der skal forsvare en by, og samtidig date alle de piger, der er i byen. Og jeg ved, der var et eller andet ved beskrivelsen, der bare sagde, at det lyder rimelig sjovt. Og så musikken selvfølgelig også. Musikken lyder også sjovt. Det eneste, jeg har været inde i, det settings, hvor jeg kan konstatere, at man kan slå musikken fra til. Men man kan ikke skrubbe ned for den. Så jeg håber, det kommer til at være fint. Og så kan vi vælge mellem indonesisk, japansk eller engelsk. Okay, vi kan faktisk ikke vælge. Vi kan kun vælge engelsk. Men ikke også det bedste. Jeg tænker, japansk. Hvad kan jeg noget japansk? Nej. Det kan jeg ikke. Jeg kan sige sushi. Er det ikke japansk? Sushi, det betyder tørret ris. Der vil gøre start. New game. Vi har ikke nogen Come keen. The data. Nej! Player keen. Fordi vi skal date hele byen, åbenbart. Det er åbenbart det, der er målet her. Så vi har... Okay. Jeg aner ikke, hvad det her spil går ud på. Unknown man faster than light travel. Okay, det går lige stærkt nok. Et draft også. Vi har fundet nogle rumvæsener. The human shall rise to new heights. Interstellar. Okay, så nu kan vi rejse ud i rummet. Vi kan løse energikrisen, hungersnød, fattigdom, alt. Okay, så vi er ude i fremtiden nu, hvor alle problemer er løst. Til synlighederne, alt hvad der hedder fattigdom, hungersnød, player keen. The earth is in danger. No entity, der er... Okay, der er rumvæsener. Vi ved ikke, hvor de kommer fra, eller hvad de kan. Det går meget stærkt, der gør vi ikke. Om de er en trussel eller ej. Okay, yada. Okay, men vi vil gerne vide, hvad de kan. Okay. Ja, what? Hvorfor? Okay, kan vi komme... Okay, ja, hvad skal jeg gøre? Lige præcis, hvad er missionen? Er vi i krig, eller hvad? Det finder du ud af lige om lidt. Indtil videre, så skal du bare simpelthen være der. Hjælp basen, alt hvad du kan, vi har vores ordre. I teorien skulle du have... skulle du kunne slås mod dem. Alright. Nu kommer player Keen. Dag 0. Desert. Just Desert. Rise and shine, lieutenant, we are here. Okay, så hvis vi gerne vil læse alt det, så er vi simpelthen nødt til at trykke pause. Okay, vi er en ørken, og det er varmt. Alt sammen, vi hører heldigvis god musik, som vi kan høre. Og vi går ud fra, der er masser af piger, vi kan date. Hvor er Aquarine City? Okay, så nu skal vi bare trykke her hver gang. Ikke i nærheden af os, vi går direkte hen til basen. Okay så. Alright. Så det her, det er basen. Uden for barakkerne. Eller udendørs barakker. I don't know. Vi er der nu, løjtnant. Okay, tak for turen. Det er svært for mig at tro, at terrorister planlægger et angreb på Aquarine City. Sørg for at banke dem, okay? Okay. Og pas på ikke at dø i ørkenen. Okay, hahaha, meget sjovt. Det kunne aldrig nogensinde ske. Og så bryder bilen sammen. Og nu er musikken slut. Okay. Nu spørger vi en eller anden random soldat. Undskyld mig, hvem bestemmer her i nærheden? Skal vi bare læse alt det tekst hele tiden? Okay, General Cornelia. Okay. Er du player keen? Det er mig. Sir, vi har ventet dig. Alright, super. Cornelia, det er en kvinde, er det ikke? Yes, lad os gå ind og møde hende, skal vi ikke? Cornelia. Control room. Så det her er Cornelia. Ja, det går ud fra det. Det står der henover. You're looking at her. Kender hun også stemmer? Ma'am! Okay. Er der noget galt, ma'am? Hvorfor glor hun sådan på mig? No, it's just... I thought you'd be another female soldier. Hvorfor det? Hun tror det. Havde hun forventet en anden? Oh, this is Yumi. She's in charge of comms and support. Alright. Anytime someone saved your ass on the field, it's thanks to her. Super. Nice to meet you, Lieutenant. Hun er allerede forelsket i mig. Super. Jeg ved ikke, hvor børnevenligt det her spil kommer til at være. Beklager på forhånd. Jeg kommer til at... Ja. Okay, jeg er den fødte soldat. Hun virker som en sød pige, men en lille smule genert. Alright. That's enough pleasantries. Og hun er tydeligvis en amerikaner, der prøver at snakke engelsk. Now, I assume you have been briefed on your tasks on the way here, or haven't you? Nej. Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal her, faktisk.
Generelt. I'll paraphrase the words of the higher ups. All right. Your mission here is reconnaissance and defense, meaning yes, that you will help with information gathering on these things, and also act as the one and only line of defense for Aquarine City. Only line of defense? This base what? Is a black site, meaning that the public must not know of our activity here. Right now, general. Outsiders think that this base is an ordinary forward operating base. Det kan godt være, vi skal slå musikken fra, den er meget høj, er den, ikke? Øjeblik. Jeg kan godt lide musikken, men den er super høj, mand. Okay, ikke mere musik. Lige nu. So, we must keep the threat contained on this side of the desert. Alright. Understood. Javel, fru general. Yes, ma'am. This tent you're in is the Combat Information Center, CIC, or Control Room. Here right. we analyze and sort data from the battlefield to support our personnel. If you have more questions, feel free to come here. If okay. I'm not available, you can direct all questions to the Executive Officer, EXO Staff Sergeant Yumi. Vi kommer til at se meget til hinanden, Yumi. Big Brother. Big Brother? Yumi, man the station, please. I'll be taking Lieutenant to meet the other members. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Åh, kunne hendes bryst er næsten ved at falde ud af den der trøje der. Alright, så... Goodbye. Ja. Ja, hun er helt smitten. I'll see you around. Og salut igen. Vi giver meget, mange salut her. Oh, before I forget, take this. Hvad har du til mig? En yes, en we need to stay in touch at all times, in case of emergencies and the like. Alright, fik vi en høretelefon. Alright. Yes, ma'am. A bone condition, I thought it was... Okay, han er skuffet over, han fik en øretelefon. Det er jeg, ma'am. Follow me. Yes, ma'am. Right away, ma'am. Det går stærkt, det her. Outside buttock. Okay, der er mange, der samler sig hen omkring en helikopter. Morning, Jen. Åh, det er Jennifer. Hende kan vi sikkert også date. Captain. Kaptajn Jennifer. Let me introduce you to our newest lieutenant. He's just arrived here. Er der sådan nogle Amazonas kvinder eller sådan noget? Der er bare kun kvinder på den her base. Okay. You're pretty cute. Nice to meet you. Thank you. You too. Ja. Yeah. Okay. Vi kommer til at vælte alle pigerne på den her base. Tydeligvis. She's cute, let us light. Nice to meet you. Jennifer, don't tease the new guy. Don't tease the new guy. Sorry. Hvad er det for et spil, vi har fundet, dude? It's just his expression is so funny. Oh no. Jeg skal lige sige, det er købt på Steam. Og Steam sælger ikke uartige spil. Så vi ved, at det ikke er et uartigt spil. Det kan det umuligt være. Vel? Jennifer here is responsible for close air support. CAS. Det er købt på Steam. She'll be flying that big and fully loaded attack helicopter over there. Okay, så det er vores helikopterpilot. Big and fully loaded. Okay, jeg bliver mere med i tvivl. Big and fully loaded. Det var det, jeg tænkte. Don't quote me out of context. Unless you want to sweep the dust off the desert again. Kan man jo ikke. Please spare me, ma'am. Alright. Anyway, new guy. You can just call me Jennifer. No need for the captain nonsense. I'll see you around, cutie. Totally. See you around, captain. No honorifics. Hvad er det? Det ved jeg ikke, hvad. I'm sorry. She's a bit unhinged. Okay, det ved jeg heller ikke, hvad. Det betyder sikkert skør. Det er fint, ma'am. It's fine. Maybe I shouldn't shave after all. Det kan være, hun godt kan lide skæg. Alright, så det her kantine. Cafeteria. This is the cafeteria. You can say that this is the only place where we can find food and beverages in this godforsaken sure. desert. Og de har donuts alt muligt. De har ikke andet end kager her. And surprisingly, there's a lot of choice here. Okay. We don't just sell food here. You can also find items, medicines, and stamina boosters that could save you in the field. Nogle siger stamina booster med nogle stoffer. Swing by often. Alright. Understood, ma'am. Jeg kan se en masse mad. Og kager, de her donuts. Min yndlingsspise. Måske har jeg set for mange politifilm. Alright. Morning, General. Care for some breakfast? Undskyld. Der er ikke andet end piger i den her film. I den her base. Morning, Valeria. Valeria. Jeg beder lige Jennifer. I already had breakfast with Yumi, but I'm just escorting the lieutenant here. Alright. Report, lieutenant.
Yes, ma'am. In Cafeteria Valeria, you can get anything from energy drinks, items, and even donuts with an odd number of crushed peanuts on top. Ikke dårligt. Det lyder fint. Det kan jeg godt leve af. Seems like my tummy won't be so miserable. Okay. Okay. By the way, have you seen Cecile? Er der flere damer? Or Eve? Utroligt. If you're looking for Cecile, she's over there eating pudding as usual. Jeg skal også have til Cecilia. Again. Hun spiser ikke andet end pudding. I'm starting to worry about her well-being. She is the chief tech here, for crying out loud. All right. The least she can do is take her body health and nutrition seriously. Hun er sikkert fed. Well, even though up until now she's always done a good job. Oh, about that. No need to worry, ma'am. Okay. She ordered 10 cups of that pudding, so I'm sure she has enough carbs and sugar to power that huge brain of her. Ja, okay. Men hun er sikkert fed, så. All right. Let's go greet her, Lieutenant. Yes, yes, sir, ma'am. Right away, ma'am. Okay, jeg tog fejl. Åh, det er Cornelia. Er det så det er gråvederen hende her. Good morning, Sergeant. Hun ser ikke ud, når hun spiser sig alt. Hvad? Åh, jeg tror, kaster hun op? What the crap? Okay, hun vil gerne spise sin pudding. Salute. Good morning, General. Sergeant Cecile, ready for duty. Ready for duty? Hvad, hun russer? Og hun har spist 10 af dem. Okay. Alright, alright, ja, da, ja, da, ja, da. Han tænker meget, min mand. Det her, det er, når han tænker. Good morning, Cecile. Crap? I thought I already told you that you don't need to be so formal with me, right? Alright. Ma'am, I have to stay true to the Essex and his military base. That is my principle, ma'am. Det lyder, som om det er amerikanere, der prøver at tillægge sig nogle aksanger, de ikke morning, har. General? Usually, Yumi brings your breakfast to the CIC, right? Yes. Oh, I'm just showing the lieutenant here around while also introducing him to you guys. And it's pretty nice to take a walk sometimes and check up on our personnel. Og løjtnant er højere rang end sergeant, men det er lavere rang end kaptajnen, som Jennifer. How nice of you, ma'am. Right. Det er vigtigt at vide. Det er super vigtigt. Ses den nu gang? Yes. Jeg er Player Keen. Det er en fornøjelse at møde dig. Jeg regner med dig, sergeant. Likewise, lieutenant. I'll do my best not to disappoint you. Ja, okay. Det tror jeg også ikke til at ske. Det er bare... Okay, jeg har på den, det her bliver sådan et datingspil. Datingspil med en lille smule kampe. When it comes to weaponry and anything technical, she's the best we got. Hun er også den eneste, vi har, ikke? You praise me too much, ma'am. I'm still nothing compared to you. If you'll excuse me, ma'am. Hvad er det her for et spil? I need to... Hvad er det, jeg har kastet penge efter, mand? Cecilia heard it walked to the workshop. Alright, how dedicated. We should go too, lieutenant. Roger that, ma'am. Okay, så der er en, vi mangler at møde, tror jeg. Desert. And those unending plots of sand over there, the guys call it the desert of eternal sweat. Så der er nogle guys, så får noget konkurrence, måske. Hvad kan den der? Okay. And if by chance you get bored by all of the sand, you can go to the coast by following that road over there. Strand of course, you can also train and play happy splashy in the water if you so desire. Det lyder altså ikke dumt. Jada, jada, jada. Understood, ma'am. Tak for din... It's not much. Okay. Oh, right. You can go on a leave anytime you want since you're here under special circumstances. Så vi holder så meget fri, vi gerne vil. Just make sure that you can be reached at any time. Perfekt job, det her vi har fået os. Understood, ma'am. Let's go to the barracks. Okay. Det bedste job nogensinde, det her. Er det... Okay. Wow. Hvem er du? Du ser farlig ud. Er du et spøgelse? Eve, what are you doing here? Eve? Weren't you supposed to be on patrol duty today? What the crap? Jeg ved ikke, hvad hun har rang henne. Looking for something. Hun ser mega farlig ud. What are you looking for, Eve? Ja, hvad? Eve? What the hell? Hvorfor svarer hun ikke? Hvad er det her? Second lieutenant. Så er hun højere rang end også, er hun ikke? Det tror jeg. Thank you. What? Hvad for noget? Eve. Det er rart at møde dig. Jeg hedder Comkeen. Hun glor bare på mig. The crap. Thank you. Tak for hvad? Hvor mærkeligt. Ja, hun var... Totalt mærkeligt.
Wow, you can actually communicate with her. I'm impressed. Det var så ikke meget communication, jeg fik lavet med hende, men okay. The fact that you know what she's looking for and even talk to her is nothing short of impressive. It took me 3 months to make her talk to me. Okay. Det er sikkert bare et tilfælde, ma'am. Oh, Eve is our sniper. She recently broke the international record by hitting a target 2.5 kilometers away. Det er okay langt væk. I have a lot of faith in her. Hopefully, you can be an effective team in the near future. Totally, man. Hvis hun kan ramme ting på 2,5 km afstand. Hvad nu? So, this is the barracks where our personnel sleep. This tent is where Yumi, Cecile, Jennifer, even... Det her, det er pigeteltet. Hvor sover jeg hen? Nej. Det kan man ikke mene. Jeg kan ikke sove sammen med 6 eller 5 piger. You'll sleep here in this tent. What? I det her telt? Yes. Men ja? Yes. Okay. What? I need to keep an eye on you guys. And I really need you to... Okay, yes ma'am. I think that's it for now. Grab some sleep. Okay, alright. Jeg ved ikke helt, hvor det her spiller på vej henad. Men jeg holder stadigvæk fast i, det er købt på Steam. Så det kan ikke være... Det kan ikke være et eller andet... Nej, der stod bare, det var sådan et storytelling-spil. Hvor man skulle date nogle piger også samtidig. Okay, jeg tager en pause nu. Du har ikke lavet noget at holde pause hele dagen. Okay. Ja, der skal jeg fuck mig. And then he said that owls do not live in the desert. So I said, "Oh, jeg har også." Hey Jennifer. What are you doing here, Lieutenant? Jeg bor hos. This is our room, you know. Jeg bor hos. Jeres general vil have, jeg skal også sove herinde. Så det er hende, I skal klage til. Is that so? Er det rigtigt? I really don't mind, though. Okay, så Jennifer har ikke noget imod det. Same. Og til Cecilie heller ikke. Alright. Not really. I mean, your face isn't that manly anyway. What? Det kan ikke være rigtigt. What? You think we'll get all embarrassed and kick you out or something? Nej. We don't really mind. Okay. Så det er sådan en unisex-telt. Alright, så... I guess I'll be sleeping next to you then, Lieutenant. Ja, klart, Jennifer. Please take care of me, okay? What? What? Just keep it down at night. What? Hvad er det, de har tænkt sig at gøre ved mig? Det er utilgiveligt. De skal ikke gøre grin med mig. Okay, så har vi Eve. Det er hende den fucking weirdo. Hey there, Eve. Hey, Eve. Going to sleep? Okay, hun er jo bare den lille tid noget. Good night. Good night. She just tucked in and left for Dreamland, så hun sover nu. Fantastisk. So, tell me, Lieutenant. Hvornår skal vi slås med noget? Are you a virgin? What? Det rager da ikke hende. See that seal? Look at him. Det driller mig bare. Okay. Come on. Don't tease him too much. Don't tease him too much, mans. Excuse me. Okay, generalen kommer nu. Alright. What's the lieutenant doing here? Jeg skal også sove hen. He's sleeping with us, Yumi. Hvorfor har hun ikke sagt Don't det til nogen? Worry, he's not dangerous. Ja, jeg er farlig. Isn't that right, lieutenant? Yes, ma'am, ma'am, yes, ma'am. Det er jer, der er de farlige, mand. Mindst så bider jeg ikke. But you'll do something other than biting, huh? Ja, stop nu af, Jennifer, mand. Du er så vild. Det er jo ikke det, jeg mente. Jenny, don't tease the lieutenant too much. Lige præcis. He's too funny. Don't take anything Jennifer said too hard here, Lieutenant. Okay, jeg tror også bare, hun laver sjov med mig. She's just messing around most of the time. Most of the time? Hvad med resten af tiden? You're boring, Sal. Okay. Whatever. I'm going to sleep now. Alright. Night, everybody. Night. Og så sover hun. Ja, hun er misundelig like på, hun bare kan sove sådan. Just fine, Lieutenant. Ja, de elsker mig. Well, the girls seem to have taken a liking to you. Det kan man også godt forstå. Altså, det er der ikke noget usædvanligt. I'm just checking up on you here. Det oplever jeg alle steder, jeg kommer hen. I'll leave you to your rest now. Alright. Yumi, let's go. Yes! Så er der kun Cecilie tilbage. Well then, I'll be... Okay. You should try getting some sleep too. Ja, yes ma'am. Nej, det er hende, der er sergeanten, ikke? Good night. Ja, så er det hende, der skal slutte mig, mand. Night. I tuck him into my book. Og den er totalt ubehagelig. Alright, så vi ligger ikke særlig godt så. Oh no. It's attack. Repeat, we're under attack.
attack. What? Shit. Vågn op, Jen. Wake up. I'm up. Okay, that's my. Eve. Ready. Ready. All right. Get up and man your stations. All right. Nu sker der noget, mand. Roger. Roger that. Ma'am, yes, Lieutenant. Ma'am. Yes. Hvad så sker der? Jeg ved det ikke. Jeg synes, vi er angrebet. Here, take this. Hvad? En pistol? Lieutenant, can you hear me? Jeg har brug for noget mere. Jeg skal ikke noget. Jeg skal have et gevær eller sådan noget. Jeg skal have et eller andet stort, mand. Giv mig en fucking pistol. I already sent Gamma. Get out okay. there and fight. Yes, sir, Cornelia. Sir, ma'am. Be careful out there, Lieutenant. Pfff. Det er ikke noget problem. Okay, jeg tror, vi skal slås nu med noget. Dessert! What the hell? Hvad er det her? Hvorfor er alle sammen bevidstløs? Hvad sker der? Hey, hvad sker der? Vores soldater bliver slået ihjel. Vi skal trække tilbage. Vågn op! What? Hvem der? Hvor er det rumvæsenet? Hvor er rumvæsenet? Hvad sker der ikke? Lieutenant! Lieutenant! Do you read me? Ja, klart og tydeligt. Hvad er det, der sker? We lost Gamma! Hvad fanden er Gamma? It's them, Lieutenant! Hvem? They can mess with our brain activity somehow. It's a problem. No time to explain. Just keep your distance from them. Alright. Yumi will provide intel as they come. Okay. Redhawk, what's your status? Hvem er Redhawk? On station above the hot zone. Ready for CAS. Hvem Don't det? Worry, I got your back. Thank you. Eve, ready for cover fire. Okay. UAV is in position. I got eyes on you, Lieutenant. Okay, de er alle sammen klar. Copy that. Be advised. Hostile is approaching your position rapidly. They're going for you, Lieutenant. Okay. Jeg har min handgun. Jeg kan høre noget, der nærmer sig. Hvad fanden er det? Oh no. Jeg kan se, det kommer... Okay, så er det sådan nogle store Rubik-terninger. Oh no. Og jeg har sådan en lille åndssvagt pistol. Det her, det er mig. Jeg ser meget godt ud i øvrigt. Også bagfra. Jada, jada, jada. Jeg er bange. Alien siger... Bruh! Hvad med at komme tættere på, mand? Hvad fanden er det for en lyd? Er det dem? Jeg sigter på dem. Hvorfor kan jeg ikke skyde dem? Fuck, de kommer tættere på. Okay, ikke noget andet valg. Hvad fanden er det her? I hope you have enough money to call for help. Money? Skal jeg bruge penge for at ringe efter hjælp? Fuck, snakker de om, mand. Hvad skal vi her? Active support. No active support available. Attack! Choose your target. Dø, svin. Player's turn. Health decreased. Vi gjorde 796 damage per minute med vores lille åndssvage... Pebble strike. That's not good. What? Health decreased. Okay. Den gjorde kun 223 damage. Det er jo ingenting. Use item. Hvordan? Vi har ikke nogen items. Okay, kan vi gøre noget andet her? Vi kan bare tage den. Attack! Okay, det er vi rimelig gode til der. Vi smadrer den fuldstændig. Den er næsten død. 1200, det var et critical strike. Okay, det er en lille smule mærkeligt der. Det er et lille smule weird. Og de kaster en sten på mig igen. Men det er vi ligeglade med. Vi har sgu da penge der. Altså, no support active. Lad os prøve analytical support. Det lyder nederen. Artillery strike. Airstrike. We need that. Airstrike activated. Hvordan bruger vi det så? Use item. Hvordan bruger vi den? Airstrike den, mand. Done. Take this. Ja, airstrike. Åh, det må være død nu, hva? Player wins. All clear. Let's head back. Receive. Fik vi 50.000 jern. Er der flere aliens? It's over. De fucking stærke. Hostiles retreating. We're in the clear. Good job, Lieutenant. Vi gjorde det, man. This is Redhawk. Should I go after them? Negative, Redhawk. Come back to base for debriefing. Roger All that. Right. Returning to base. Great work. We'd be seriously fucked if you weren't here. Totally, man. Kom, Keen redder dig selv sammen. Don't worry about me. Get the other guys to sick bay ASAP. Roger that. I mellemtiden. Jeg ved ikke, hvad der er for et spil. Jeg har ingen idé om, hvad der er, vi har købt her. And so, are you seeing this? What? Yes, ma'am. He's special. Det er mig. He's not affected by them. Nope. We can start searching for their ship now. Totally. I still can't believe it. Those guys actually did it. To someone.
Hvad for noget? Is he even still human? Er det mig, de snakker om? The second child. What? Alright. Lieutenant, are you alright? Ja, yes, Silly, jeg er okay. Jeg er selvfølgelig okay. Jeg flækkede, men det var ikke noget problem. I'm jeg har prøvet meget værre. Velkommen tilbage, Jennifer. You er du alright? Okay? Do you feel sick or something? Nej. Det gør jeg faktisk ikke. How the hell are you the only one still standing back there, man? Psst, det var, at de andre var svage. Jeg var stærk. Yeah, that's I was wondering that too. Okay, rart at vide. Do you have some sort of device preventing you from keeling over? Ja, jeg bare træner, bare spiser sundt og spiser ikke for meget. Are you the chosen one we've been waiting for? The savior of our world? De kalder mig Jesus, men altså, det er bare noget, de kalder mig. Maybe it's the gene therapy. What yeah, sort Captain of America. Gene therapy? Sådan noget Captain America noget. Jeg ved det ikke helt faktisk. Jeg ved bare, det er hemmeligt. Alright, and lige. You're fine with that? Ja, det er fint, ikke? De sagde, jeg ville få en masse penge ud af det. What's not to like? I see. Totally. Jeg er rigtig træt nu, så jeg vil faktisk godt lægge mig og sove. I'm going to sleep, okay? Alright. Sorry for keeping you from sleeping, man. Man. It's fine. Tombot. Sayonara, people. Sweet dreams, bro. Sweet dreams. Night, Lieutenant. Okay. Alright, alright. Day one. Soppe. Anyways, jeg tror vi, jeg ved ikke engang om jeg kan save det eller, I don't even know. Anyways dudes, det her, det er dog et af de mærkeligste spil jeg nogensinde har spillet på min kanal. Jeg ved ikke helt hvad vi kommer til at opleve endnu, og om det er overhovedet noget vi skal fortsætte med. Så hvis det gerne er noget vi ser mere af Just Desert, så kan I vise mig det ved at smide et like, smide en kommentar lige ned og fortæl mig hvad I synes. Og det kan godt være, selvom det er mærkeligt, så kan det jo godt stadig være sjovt. Vi ved det ikke endnu. Anyways, tusind tak fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget vi ses i næste afsnit.